Vent. Jeg kører herude. Jeg kan få brikkerne til at passe sammen. Hvad fanden sker der? Er det lidt sindssygt? Så klam du er. Du er så klam du er. Kæft en hund, mand. Hold lige kæft, mand. Jeg ved, at jeg har skrevet til dig. Jeg kan ikke spørge. Hold lige på 10-15. Du skal hente den der banketelefon, mand. Det var garanteret kollegaer, og så tog de i receptionen, og så slidte de den videre. Og alle brækkerne gik bare op for, at jeg kørte ud og tænkte, hvad fanden sker der, mand? Er jeg totalt galt? Du er så klam, mand. Hvor er der ikke til snuskold? Så jeg nej, vi flyttede på remise, mand. Ej, hvor blev jeg bare punk der, mand. Er du sindssygt, mand. Og ved du, hvad er det værste af det hele er, mand? Det der med det der årsopgørelse, der står stadigvæk det der lort. Årsopgørelse, der står der, jeg siger 30.000 kroner. Så siger jeg, at der var det bare. Hvad skal jeg bygge med? Du siger, du skal lige have. Okay. Jeg skulle have tændt de der bygge. Jeg skulle have tændt hver gang. Du har en lang periode udredet dig op, og spænder du sig på et stil. Ej, jeg vidste, det var noget lille. Jeg vidste det. Jeg tænkte bare til dem, og smager der, det kommer bare tilbage. Åh, oh, min nakke. Og hvor smager det stort tid, og deres stærke militære. Ej, der var en kændelig lange periode for i år. Er der en hund, der brænder det der? Det er helt vildt det der. Vi har som de ydmyge bærbare. Hvad? Det kan du så ikke sige, men det er jo noget pisse for dig. Vi har som de ydmyge bærbare, vi har forsøgt at finde ud af, hvor standhaftige nutids og smagene er ved en ganske enkel test. Der går lige på, hvis du har en optrunder fra dig, så siger du til her. Tror du, vi klarer den? Nej, og det var jo sådan noget højtalelse. Hvordan du er så klart. Hvad så, mand? Prøv, nu skal du have ham. Du bliver nødt til at tage ham ind i den ring der. Nej, det? Du skal have ham ind i ringen. Hvad kan jeg bruge at have en jord, mand? Det går ikke. Hvordan kan jeg have bundet, han lavede på 1.000 kroner, den der samme spande bag? Ja, det tænker jeg mig på. Hvordan kommer det? Og sig til mig lige her. Hvad far, er du sikker på, at der ikke er noget lort bag det her? Det er klart, hvad du er. Nå, lad os næsten færdigt. Uff, mand. Vi har nemlig fået Troels Madsen til at ringe dig op, som om han var fra skatteforvaltningen. Det er han ikke. Tak for det. Madsen, mand. Han er en af dine kollegaer i Københavns Kommune. Ansat på Brusler, som er Knus medarbejder. Hans navn er korrekt, men kendt af redaktionen. Nok om det, vi synes noget, han så glæder dig over, at jeg ikke har givet din gæld på 500.000 kroner, fordi jeg ikke har givet det først. Jeg synes, Faruk... jeg synes, Faruk, han skal give en ordentlig middag i Indian Flavors. Vi har lige sparet ham for en halv million. Vi har lige sparet ham for en halv million. Skal vi ringe? Skal vi ringe? Så må vi ringe. Har du ringen på mandag? Hvorfor? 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 Hvorfor?
Aarhus, hvor jeg er dig. Vi satser bare på det. Det var rigtig uheldigt den dag. Det var meningen, jeg ville køre. Men det er helt uheldigt. Det var rigtig sjovt. Hvordan kan jeg regne ud, at jeg vil ringe til ham? Men jeg var sød, ærlig. Det er fordi, han er en dum her. Farok, det er fordi, han er en dum revisor. Vi regnede det hele ud. Vi afslørede det hele for dig, Stefan Skjald. Så vi bare forhandler jo. Prøv at høre med brillerne, vi forhandler. Jeg afslørede hele for dig, Stefan Skjald, den dag, til noget. Jeg ringede til mig, så siger til mig, hvor fra jeg revisor? Hvorfor har han ringet til mig? Det er tricket. Prøv at høre, den hemmelighed, du smager aldrig på at være. Hvordan kan det være, du ringer til ham? Hvordan kan det være? Kan du se? Det skal jeg trække lidt. Jeg fortæller jo, hvad jeg ringer til ham. Jeg tænkte på det her. Pludselig spurgte jeg om det tidspunkt. Med det der årsopgørelse, om vi kan kigge på det. Har I kigget på det? Jeg spurgte dig. Jeg spurgte dig. Prøv at høre, sådan er det, når man sender kalkunene bare sådan der ud til folk.